Rent politisk har der været noget stilhed fra Leafs siden, det de er blevet kritiseret for, når nu de har vundet, at de burde have haft en mere klappet og parat plan for, hvad det var, der skulle ske. Men man kan sige, at de har jo ikke nogen forhandlingsposition endnu. Der er ikke nogen, der har sagt, at nu udløser vi altså denne her artikel 50 i Lissabon-traktaten og trækker os ud. Det er jo ikke sket endnu. Så det vil sige, at forhandlingerne over for EU kan ikke gå i gang endnu. De europæiske ledere har sagt, at de vil ikke forhandle, de vil ikke lave bløde forhandlinger, før at man rent faktisk trækker sig ud rent formelt. Og altså går ind i den her toårige periode, hvor at de her ting de kan blive forhandlet på plads. Men der har været meldinger om, at det skal ske hurtigt. De skal ud hurtigt af EU for at få den her usikkerhed af vejen. Og der har jo altså været noget usikkerhed, det vil der være, blive ved med at være, men jeg synes ikke, det har været så galt, som man måske kunne have frygtet. Faktisk må man sige, at der har været en ganske solid efterspørgsel på erhvervsobligationer, både i high yield og investment grade segmentet. Der ville man måske nok have set en større uro, hvis det var sådan, at folk for alvor frygtede, at det skulle kunne køre i grøften. Og derudover kan man sige, at aktiemarkedet satte sig ikke så galt i Storbritannien, men der har pundet jo altså været det, der har taget den store tilpasning og faldet med omkring de her 8% fra, hvad det var før afstemningen. Så i euroterms er det klart, at britiske aktier har sat sig, men i pundterms er det faktisk ikke så galt. Så vi kommer nok til at leve med noget nervøsitet de næste mange måneder, men det er faktisk tilsyneladende ikke så slemt, som man kunne have frygtet. Hvor man kan sige, at det negative fokus, hvis man siger, at der altid er et negativt fokus et eller andet sted i markedet, det nok har ligget på emerging markets i det sidste et til måske to år, jamen så flytter det negative fokus tilbage til EU, der begyndte at være kommet ud af eurokrisen. Men det her, det er jo en stor politisk uro eller usikkerhed, der ligger i EU. Og det er jo ikke noget, som markedet specielt godt kan lide. Så euroen er jo sådan set også faldet for at reflektere altså valutamarkedets opfattelse af, at det kunne være bedre for det europæiske samarbejde ud fra et markedsperspektiv. Og dem, der så får gavn af det er dem, der tidligere har haft et negativt fokus, det har været emerging markets. Vi ser, at emerging market aktier faktisk har outperformet developed markets aktier i 2016 med omkring lidt over 5%. Så der er noget relative performance der begynder at se interessant ud. Det samme gælder faktisk også for emerging markets obligationer, som også har klaret sig egentlig ganske pænt i betragtning af den uro, der generelt har været i markedet. Så det begynder at se godt ud for emerging markets, og ja, jeg har jo sagt et stykke tid, at emerging market aktier er utrolig billige, og det er de sådan set stadigvæk, på trods af det mere afkast, der har været i emerging market aktier i forhold til developed markets i 2016. Der har været en lang tendens til, at renterne er faldet i faktisk mange år. Nu begynder det at se ekstremt ud. Vi kan sige, at der, hvor det ser mest ekstremt ud, det er i Japan, hvor at 40-årige renter nu ligger på 11 basispunkter. Og det er vel at mærke en obligation, der har en volatilitet, der svarer til næsten, hvad du får i aktiemarkedet. Så det er faktisk stort set samme risiko, i hvert fald når man kigger på de udsving, der er på daglig basis. Men man kan altså kun se frem til en forandring på omkring 11 basispunkter, hvis man køber og holder til udløb. I Tyskland var det en stor begivenhed, da tyske 10-årige statsobligationer fik et negativt afkast, eller negativ rente til udløb her for nogle dage siden, men vi er faktisk helt ude på 15 år nu, der også har en negativ rente i Danmark. Der ser vi tilsvarende tendenser. Vores 5-årige op til omkring 8 år er negativ, men på den 10-årige, der har vi altså stadigvæk et positivt afkast på omkring de her 10 basispunkter. Så det begynder at se ekstremt ud, og der siger jeg så, pas nu på, fordi vi har formentlig haft en meget stor indflydelse fra de ret store fald, vi har set i råvarer og energipriserne i de sidste 1-2 år. Og det er altså medvirket til at bringe forbrugerprisindekserne nedad, eller holde dem i ave. Men de her meget store fald i energi og råvarer, de vil begynde at glide ud.
om 3-6 måneder. Og der siger jeg så, at vi kan nemt komme til at se headline inflation på mere end 1,5%. Og det er altså ikke sikkert, at obligationsmarkedet egentlig har forberedt sig på det. Så de lange renter kan altså nemt stige, og andre årsager også, men måske primært som følge af, at inflationen begynder at stige mere, end man egentlig havde frygtet.